Altså sådan noget, sådan gør sådan, at hvis man laver fysisk angreb på den, så bliver man selv skadet. Og min turtle er et Azorb. Hvis du ved, hvad det er. Ja, vi prøver at lade som om, jeg ved, hvad det er. Det er det der angreb, der så dræner ens Pokémons liv og skader. Selvfølgelig. Og så er der det bagefter sådan noget Mega Drain, og så er der... Giga Drain. Yay! Jeg får rimelig mange fisk ud der. Mine tænder klør. Klør dine tænder? Ja. Hvordan? Det er jeg tror, det er kødet indenunder eller sådan noget. Jeg er level 8 nu. Jeg tror bare, jeg siger stille. Hvad level er du i? Det er level 11. Jeg synes, at Ønsker spawner en Magikarp også. Det er det bedste, når det, gør, når det sker. Nu skal jeg, hvad level er du i? 11. Ah. Jeg så sagde, at jeg er level... Og så begyndte at sige noget andet. Nå, men jeg har fået Razor Leaf nu. Ja, min Turtwig er ikke engang Razor Leaf endnu. Men jeg tror så også, den sådan hurtigt der ass op, og så lader den Razor Leaf senere. Okay, jeg er level 10 nu. Jeg er level 12. Der er en level 19. Den snor du bare. Så tager jeg nummer 15 herovre. Åh, oh, fedt. Den tackle. Og bare sådan, at I ved alle sammen, det bliver en serie, hvor jeg ikke rigtig sådan koncentrerer mig om at slutte episoderne af. Fordi jeg ikke rigtig har nogen form for timer. Og poison powder. Okay, jeg har snart 32 fisk. Nope, jeg har 8. Hvis vi kombinerer dem, så kan vi jo godt få skaffet rigtig mange penge. Altså 32, det er omkring 200 mange Pokémon penge. Ja, okay. Jeg tror, vi går ind til det andet spot igen. Hvilket andet spot? Det der, som vi var her, hvor du blev dræbt af Magikarp. Hvor er det? Herovre. Ah, okay, der er ingen Magikarps overhovedet. Men der er en Eeklipuff! Yay! Jeg altid synes, det var så meget mere sød end Jigglypuff. Jeg synes bare, Magikarp er sød. Magikarp var like, hej. I'm Magikarp. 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 Garp! Det minder mig stadig om den der Magikarp video, der bliver sendt til dig. Kan du godt huske den? Revenge, yeah. Magikarpen. Til der, hvor det bare bliver ved, og så er der bare den der Gyarados til sidst, og så okay, Magikarp det kan jeg ind godt i munden. Hvad? Prøv lige at... Okay, er du stadig dernede? Jeg døber rundt lidt efter Magikarps. Skat? Mhm. Kan du godt se ud fra det gule hus? Jeg er inde i det gule hus. Okay, prøv at komme ud igen. Ved at kigge mellem det gule hus og det orange hus. Ja. Kan du godt se mig herinde? Ja. Prøv at komme. Drowsy. Jeg kan godt deep drop, så jeg kan bare ikke lide hypno. Hypno er også klam. Jeg overvejer at smadre Owen. Jeg smadrer lige Owen først. Han har en slowpoke. One shot. Næsten one shot. Kom her. Jeg tror, jeg næsten vidste. Åh, min Turtwig har lært Razor Leaf. Nu er den bare blevet til en one-shotter. Og så misser den kraftedet med. Så er det kraftedet med en Ekans. Okay. Er du i gang med at tæve? Jeg er blevet taget af en Rattata. Okay, prøv at komme. Det her er faktisk en god mulighed for at vise dig.
Jeg fandt nemlig noget herop, som jeg tror, vi ved, at du er rimelig glad for. Persian. Nu er jeg glad. Jeg tror, jeg bare tror helt ærligt, at de placerede dem her random rundt omkring i hele mappet. Det er lidt nemmere end Pokémon Center. Magikarp, Magikarp. Jeg tror ikke, de spawner så meget hernede. Jeg tror, der er sådan nogle steder, hvor der er timis, de spawner. Hvor er du henne? Jeg er ned af åen. Okay. Norsar. Norsar. Da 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 da. Yay! Hvor er du henne? Det ved jeg ikke. Jeg råber bare yay. Jeg har fundet Magikarps. Oh my god! Slash GPA! Ah, fuck her person! Han kommer nok til at undre sig lidt. Må ikke nogen stjæle alle mine Agicops? Ikke med alle sammen. Wow, der er mange! Der er en hel flok af Magikarps derinde. Jeg er stadig glad for, at fiskene de kommer direkte ind i ens inventory. Ja. Slipper man også for, at der er folk, der går og tager dem. Ja, og man også, at man skal svømme ned til bunden efter fiskene. Ja, det er faktisk ret belastende. Det er helt så ret belastende at svømme. Du tager en Magikarps nu. Jeg kunne nakke to. Den her. Okay, nu tror jeg lige, at jeg ser lidt. Okay. Jeg fortsætter med at være mega OP på de her Magikarps. Og så rammer jeg den i 5. Jeg ville hellere have haft den i level 18. Slash money. Hvor mange penge har jeg nu? Jeg har 240 penge lige nu. Og min turtle er mega tæt på at udvikle sig. Jeg kan godt lide, at der var sådan mere turtle, og jeg kan rede lidt om hinanden med det der blad der. Bortset fra, jeg tror, at turtle skal være lige i bitte frøs, når der skal vores stedet blomster. Og din er et blad. Well, that's also sexy. Yeah, jeg er et blad. Eller, min Chikorita er et blad. Okay, jeg skal nok gemme den sidste Magikarp, der er til dig. Hvad er det der? Syntesis eller sådan noget? Synthesis eller et eller andet? Er det græstakmus? Ja. Hvad står der ved det? Hvad mener du? Prøv at holde din mus, man kører over det. Nå, allows HP to be restored by the sunlight in battle. Half the user's max HP is restored. Det angriber basically healer din Chikorita. Burde jeg tage det? Det burde du. Så det gør det over growl. Ja. Altså det angriber når healer dig rimelig godt op. Det er i hvert fald kan heale over halvdelen af dit liv. Hvor stor er min turtle? Jeg er næsten ved med, at den er en runt. Det er lige præcis, hvad den var! Jeg har fået en runt turtle. Og det er? En af de mindste størrelser. Min Chikorita er en dreng. Jeg ved ikke, min turtle. Min turtle er også en dreng. Så kan de ikke komme kærester. De bøsser.